Hej og velkommen til. I dag der skal vi fortsætte på survival branchen i Minecraft Custom CTM-mappet Diversity 2. Man kan vel sige, at vi er halvvejs med den her branch, fordi vi har skaffet 4 af de 8 items i vores quest om at få fat i det brune uld. Vi har de her 4 items, vi mangler cooked salmon, og så mangler vi 3 andre items, som vi skal til Nether for at få fat i, eller for at få fat i dele til. Så vi skal en tur til Nether senere i den her episode, men først skal vi altså have fat i cooked salmon, og det betyder, at vi skal... Wow, jeg er god til det der. Det betyder, at vi skal have lavet en fiskestang, så vi kan få fisket en lille smule. Jeg skal se, om jeg kan huske, hvordan man gør det her. Sådan der. Ja, for jeg har været ned og skaffe 2 stykker string. Det var bare mig, der dræbte en enkelt spider. Whoopty, 2 stykker string. Så har jeg også været ned og mine en lille smule siden sidst. Der brugte jeg den der sweep mine, vi fandt, der var lavet på forhånd i sidste episode. Og der skaffede jeg bare lige, det ved jeg ikke, 20 stykker jern, så jeg kunne lave de stykker armor, jeg manglede før. Der havde vi kun en chestplate. Ja, vi skal have fisket en smule og håbe på, at vi kan få fat i en salmon her. Og så skal vi koge den, og så kan vi tage til den nether bagefter. Ja, der er en kylling derude, der måske skræmmer fiskene lidt væk. Jeg ville i hvert fald blive skræmt, hvis jeg var en lille fisker, der svømmede en kylling rundt på den der måde. Ja. Kom så. Fisk, bid på krogen. Det er altid meget hyggeligt at fiske. Jeg synes bare, at det går virkelig langsomt, før der kommer et eller andet på krogen. Øj, hvad betyder... Har jeg particles? Oh my god, jeg har particles fra, så kunne jeg ikke se, om der kom en fisk. Så er der bide på krogen, og vi fik en salmon på første forsøg. Do you even believe this luck? Hold da op. Det var da meget heldigt, synes jeg selv. Det var da meget fedt. Så vi skal bare koge den nu, så får vi cooked salmon, og det er endnu en af dem på listen streget over. Yay. Whoopsie. Delicious fish. Er det bare catch and cook fish? Den er selvfølgelig blevet ændret til at virke med de andre slags fisk, der blev addet 1,7 selvfølgelig. Så det er jo meget fedt. Okay, så nu skal vi på eventyret for den her episode. Der er det nok meget godt, jeg har fået lavet noget mere iron armor. Så farligt er det vel egentlig heller ikke, men... Ja, den er godt nok kun på normal, men iron armor hjælper alligevel. Så vi skal have fat i en comparator, fire charge og fermented spider eye. De tre ting kræver hver især en ting fra nether. Vi skal bruge mushroom til den her, og det er jeg meget sikker på, at man kan finde nether. Det kunne man i hvert fald en gang, og hvis man ikke kan, så må jeg vel bare prøve at finde ind i en cave eller et eller andet bagefter. Så skal vi bruge quartz til comparator og blaze powder til fire charge, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og alt andet til de tre items har vi allerede. Så er vi gearet op? Fiskestangen? Ja, vi kan jo lige så godt tage den med. Hvorfor ikke? Okay, vi har alt, hvad vi skulle bruge. Nej, det har vi ikke. Der var nemlig en ting, vi lige skal have fat i. Og det er en flinten stile, så vi kan tænde den her portal. Vi har ikke noget gravel eller noget flint. Vi har jern til en flinten stile. Så vi skal bare lige have fat i et stykke flint. Og jeg har spottet noget gravel dernede. Så... Det burde ikke være det store problem. Skal vi lave en skovl? Ah, vi kan godt klare det med de bare næver. Vi er ikke en tøs. Vi fortsætter lige den her trappe ned her, tænker jeg. Sådan. Og så kan vi bare mine det op fra, så vi ikke behøver gå i fight mod de her mobs. Yes. Kom så. Flint, please. Flint. Jeg havde godt held med min salmon, så hvis det her flint ville være lige så venligt, ville det være super fedt. Lad os nu se, om vi kan få fat i et stykke flint. Vi skal lidt bruge det for at tænde den her nedre portal. Vi fandt jo en portal, der var næsten samlet i sidste episode. Der mangler kun et stykke obsidian, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og vi har en lavaspand, så vi kan lave noget obsidian dernede, fordi vi har ikke fundet diamonds. Så vi kan ikke mine obsidian og placere det derhenne. Så vi gør det på en lidt anderledes måde, men vi fik et stykke flint. Alt er nu fedt. Lad os lige lave den her med det samme. Flintens stil. Sådan. Så lad os bare løbe ned i denne her mystiske ravine.
Og så skal vi bare hen til den der nedre portal. På sidste episode var der faktisk en, der skrev, at der måske var noget inde i det her, fordi der var de her minecarts og sådan noget. Men jeg prøvede lige at mine herind, da jeg var nede og mine lidt. Og nej, der er bare ingenting. Den her TNT minecart, som jeg spottede i sidste episode, og så lava. Så det er ikke et ret sted at være. Vi skal bare lige derover. Og ja, så er vi der egentlig. Du er herinde, jeg var nede og mine det her jern ud. Fordi der er den her strip mine-agtige ting her. Ja, der fandt jeg en smule jern. Så jeg har faktisk set mange endermans rende rundt hernede. Jeg ved ikke helt hvorfor. Er der måske egentlig diamond sådan et sted her? Jeg ved virkelig ikke, om der er diamonds med. Måske det ikke er her. Og måske meningen bare er, at vi skal bruge det her trick med spanden. Så det her, det er en lille farligt. Hold op. Okay, så vi kan vel bare sætte en spand her. Jeg snakkede noget med at bridge henover det her i sidste episode, tror jeg nok. Men vi kan bare gøre sådan her, altså. No problem, no problem. Ja. Vi behøver vel egentlig ikke lade spanden blive siddende. Vi kan bare gøre sådan der, så samle op igen. Det er nogenlunde sikkert det her. Må der er noget på de der ting? Det kunne der måske godt være. Okay, der er lidt mørkt her. Whoopsie. Okay. Sæt lige en spand her. Det larmede. Det beklager jeg meget. Jeg laver tit de der høje lyde. Det ligger jeg tit mærke, når jeg sidder og redigerer min video, og så ser jeg sådan, hvorfor skal jeg larme så meget? Fordi jeg gør ofte det med at skrue ned for min skrig, når jeg laver dem. Det er virkelig træls, hvorfor man nogle gange gør det. Fordi det er jo ikke sådan, man bliver jo ikke bange. Det er der nogen, der... Altså det gør man, hvis man får et der chok i spil, men her det blev jeg ikke som sådan bange. Altså jeg så, når der var en blaze, så lavede jeg en høj lyd, og det var træls at høre på. Og sådan er det. Okay. Kan vi? Okay, vi kan ikke. Vi har et problem her. Jeg vil dø. Jeg dør lige om lidt. Det her, du er en dum idé. Hvorfor gjorde jeg overhovedet det her? Oh god. Okay, kan jeg ikke lade være med at skyde for mig? Jeg har næsten ikke nogen pile. Okay. Ja, vi må vel bare prøve at dræbe nogle af dem her. Jeg tror ikke, vi kan komme op og disable spawneren, så... Måske vil jeg bare bruge et... Wow, jeg bygger mig op lige i midten. Hvad er chancen for det? Kan vi så lige skyde dem her på vejen? Ej, så er jeg ikke flere pile. Problem, please lad være med at skyde mig ned, Blaze. Please lad være med at skyde mig ned. Nej, så spawner der også nogen derovre. Au! Og så lavede jeg en høj lyd igen. Jeg er jo dygtig, jeg er. Okay. Nej, jeg dør nu. Jeg dør nu. Okay, jeg synes dør nu. Jeg dør lige om lidt. Jeg dør nok ikke, men... Wow. Så har jeg regenereret en lille smule liv, og jeg løber også lige et godt stykke væk herfra, så forhåbentlig er de despawnet. Nej. De er i hvert fald ikke alle sammen. Jeg var heller ikke helt 128 blocks væk. Som jo det, man skal væk før mobs, de instantly despawner. Men jeg var nu et godt stykke væk. Okay. Kan de her blazes ikke please lade være med at være så irriterende? Det var da utroligt. Skal vi prøve lidt at dræbe dem? Fordi jeg skulle... Før der skulle jeg sådan forholdsvis tæt på, før at de begyndte at spawne. Ej, please. Jeg er så dårlig til det her. Kan vi prøve at dræbe dem med vand? Hvorfor gør jeg ikke det? Hvor meget vand skal de egentlig have for sådan nogle af de dør? Det ved jeg ikke. Okay, nu er de snart væk. Hovedparten af dem er snart væk. Jeg tror, den der er langt nok væk, til den ikke gør nogen skade. Okay, lad os lige prøve her. Løb! Vi løber bare. Okay, den her nede på hotbaren. Jeg har ikke nogen bloks nede på hotbaren. Problem. Jeg har ikke nogen pile alligevel, så... Det er lidt lige meget. Okay. Løb. Please. Don't. Do it. Okay. Jeg tror, vi er sådan nogenlunde sikkerhed her. Lige en lille smule lys, der er lidt mørkt. Og lige i sikkerhed her. Nej. Problem. Seriøst. Please. Mobs. Hvorfor er mobs så træls?
Okay. Jeg tror, vi kan gøre det herfra. Vi skal lige være lidt careful, kan jeg godt se. Så vi gør det sådan her. Sådan. Så skal vi sætte den her og hurtigt sætte vand ved siden af. Whoopsie. Vi gjorde det. Fedt. Så er der simpelthen lavet en nederportal, drenge og piger. Vi er klar til at komme på eventyr. Jeg tror, det er din dumme idé. Lad os bare... Øj. Lad os bare hoppe igennem. Ej, så må... Okay, den fjerner mit liv. Hvad er chancen lige for, at jeg fandt den? Jeg minede bare en blok ud, og så var der en bog. Er der måske også sådan noget over i de der øer? Altså, det ville give mening, hvis der var. Jeg siger ikke, det her map giver mening, men... Wow, jeg fandt lige en Maybe Justice, som har Flame 2, Power 2, Punch 2. Den fjerner sådan noget mit liv, men den fandt jeg. Okay, nu har det her taget for lang tid, nu skal vi simpelthen til afsted. Vi har nogle ting, vi skal have fundet herinde i Nether. Det her, det er en anelse farligt. Åh, jeg er en idiot. Hvorfor placerede jeg min spand, når jeg godt vidste, man ikke kan sætte vand i Nether? Det vidste jeg jo godt, og så gjorde jeg det alligevel. Der spawner os herinde. Det er en anelse farligt. Okay, vi har et mål. Blaze powder, det kan vi jo tage fra Overworld. Jeg har faktisk allerede fået noget af det. Hvis jeg havde været vågen her, så havde jeg nok også lagt mærke til det. Der er mushrooms her. Det er en brun mushroom, vi skal bruge. Så det har vi nu. Så har vi nogle stykker. Så skal vi bruge quartz. Og så har vi vel egentlig alt. Det har vi vel. Vi har mushroom, blaze powder, quartz lige om lidt. Okay, jamen. Var der ikke noget nærmere quartz, end det her? Du var der. Wow. Og der var sådan noget, noget nede på jorden herovre. Ja, vi skal kun bruge et stykke. Ikke til comparator? Jo. Så vi kan vel bare løbe tilbage igen. Jeg har ikke nogen spand mere, så når vi kommer op i Overworld, bliver det nok en smule farligt, måske. Jeg siger ikke, det bliver farligt, men måske bliver det farligt. Jeg har heller ikke flere pile, så jeg kan heller ikke engang bruge den her Justice bog, vi fandt. Bog of Justice ting. Åh, jeg fik et chok, fordi jeg bare havde mig inden der blok ud. Okay, skal bare løbe, vi løber bare. Vi kan godt. Please don't shoot me. Don't au. Jeg er en idiot. Jeg er en idiot. Så falder jeg selv ned. Ej. Jeg dør nu. Jeg dør nu. Det er ikke engang sjovt, det der. Okay, jeg døde ikke. Hvis jeg havde været i Nether, måske, jeg måske død. Hvis jeg trådte i noget lave, var jeg måske også død. Men, ja, jeg kunne godt have været død der. Hej, zombie. Jeg skal op igen, fordi jeg har snart klaret min quest, okay? Du skal ikke ødelægge mit moment, jeg har. Det skal du ikke. Der er nat deroppe. Vi kan også lige spise noget mad. Og, ja. Et godt stykke pork chop til lige at fejre det. Vi har alt det, vi skal bruge nu, tror jeg nok. Det må vi have. Ja. Så vi skal bare op og have lavet de sidste items. Ind i testen med dem, og så burde vi få det brune ul. Så har vi klaret Survival Branchen i Diversity 2. Nu kommer jeg lidt foran mig selv her, men ja, vi er der vel næsten. Vi skal bruge sugar til spider eye, og så har vi en lille items. Så vi tager et stykke sugar cane. Sådan. Hej spider. Man. Hvad laver du? Jeg sagde også, der var nathop. Det er der da ikke. Har der lige været nat? Nå, der har lige været nat. Ej, rolig! Den var ikke engang sur. Den hoppede bare lige mod mig, så jeg fik lidt chok. Okay, lad os prøve at lave de items. Så sugar, vi skal bruge spider eye, vi skal bruge 3 stykker røde sten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det røde sten. Det fik jeg bare lidt lyst til. Så skal jeg også bruge nogle stykker cobblestone, eller almindelig stone hedder det. Så vi laver lige nogle sticks, som vi kan smelte det her med. Vi laver ikke. Og jeg bruger sticks til at smelte med, fordi at det er mere... hvad hedder det? Du bruger færre stykker træ på at smelte med sticksen med planks. Ja, okay. Så er der stone. Så kan vi lave comparatoren. Whoopsie. Dup, dup. Øj, dup, dup. Sådan. Quartz. Comparator. Så skal vi bruge fire charge. Blaze powder. Sådan. Og gunpowder. Og kul. Og nej, jeg kan ikke de her recipes. Jeg har dem på min anden skærm lige nu. Hvis jeg nu skulle komme helt i tvivl.
Gunpowder. Der var du. Fire charge. Okay. Så mangler vi kun den sidste, som er... hvad er den sidste? Fermented spider. Yes, sir. Sådan der. Det er alle 8 items, ikke? Hvor blev den af? Fermented spider. Der. Yes, sir. Det må det være. Vi laver lige en chest mere. Som vi lige kan smelte vores items i, fordi at vi får clearet vores inventory, og hvis vi engang skulle herind igen, så tror jeg, alle vores items vil være herinde, så vi kan få fat i dem igen. Så mister vi dem vist ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skulle bruge det til, men nu gør vi det. Ja. Så. Whoopty. Så skal vi bare have de 8 items med. Vi må håbe, det virker, ellers så... Ja, så har vi lidt et problem. Fordi så skal vi til det igen. Men det burde vi ikke. Så burde vi have klaret Survival Branchen i Diversity 2. Forhåbentlig. I hope. Lad os se. Hvor skal de hen? I hopperen? Jeg tror, det skal i hopperen. Det mener det er. Collection hopper ind i huset. Det her, det må være collection hopper. Der er ikke andre hoppers, vel? Det tror jeg ikke. Så. Anvil. Pumpkin pie. Blackstained glass. Golden apple. Cooked salmon. Fire charge. Comparator. Fermented spider eye. Alle 8 items, please blive. Virk. Bum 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 bum. Yay. Dulnisse siger farvel til verden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder mig Dulnisse. Det er lidt et mærkeligt navn, men yes. Okay. Så er der simpelthen det brune uld. Hold da op. Sådan. Survival branchen er klaret. Vi skal lige se det her fancy noget ske derovre. Sådan. Så Survival Branchen simpelthen blev klaret i Diversity 2 mappet. Det betyder, at vi nu er klar til at gå videre til den næste branch. Hvor mange mangler vi? Mangler kun 3. Hold op. Så nu er det blevet tid til, at I igen skal gå ned i kommentarfeltet og skrive navnet på den branch, I synes, jeg skal klare som den næste. Det kan enten være Adventure eller Trivia. Fordi at, jeg vil helst gemme boss battle til den sidste episode. Det synes jeg giver mest mening. Så Adventure, eller er det Trivia-tid i den næste episode? Det må I bestemme. Så det var altså alt for denne her episode af Diversity 2. Survival Branchen er nu klaret. Det var egentlig super fedt. Jeg kan altid godt lide at spille survival. Det synes jeg er meget hyggeligt i Minecraft. Så det her er da heller ingen undtagelse. I hvert fald, hvis I kunne lide den her episode, må I meget, meget gerne smide et like. Tag og subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Jeg håber, I har en god jul. Og ja, kan I have det godt så længe. Hej hej.